Mornings! Ik. Jeg hedder Marie. Jeg hedder Sofie. Og vi er The Dynamite Zero. This is my old roomies. Du skal ikke græde. Godmorgen venner og rigtig mange. Velkommen til endnu en vlog. Og velkommen til os. Sovsehytten. Ej ja, sovsehytten. In Copenhagen. Jeg skal vlogge i dag, og det skal jeg, fordi Marie og Sofie stadig er her. Og det vil jeg gerne have nogle minder fra, så derfor vlogger jeg endnu en gang. I dag er det den 2. juli, og det er en smuk dato. Det er faktisk midt i sommertiderne, men det skulle man ikke tro, fordi vejret det er nej-hatten. Det regner, og det sneer næsten, og det er lige før, det også havler. Klokken er lige nu 11:30, og vi har sovet længe i dag, fordi at i går, der var vi til fest-agtigt, så vi sov næsten ikke natten før den her. I dag er det fredag, og det, der skal ske i dag, det er, at vi faktisk har funderet over det i rigtig lang tid nu. Vi har undret os over, hvad man kunne lave, når det er sådan et vejr her. Fordi hvis det ikke var sådan et vejr, så kunne man lave så mange flere ting. Så har jeg prøvet at ringe til Tina og være sådan, hvad kan man lave? Og hun vil gerne i Frederiksberg Center, men det gider man ikke rigtigt, for vi skal ikke shoppe noget. Vi er på SU. Ja, men jeg tror, vi er nået frem til, at vi finder en café, og så spiller vi 500, og så tager vi bare dagen, som kommer. Det kan være, at der skal ske mere. I aften skal vi hygge med nogle af de andre, og underboerne også, fordi at de skrev til os her for snart en uge siden, om vi ikke skulle lave planlægge en dag og ses og hygge, og det gjorde vi så til i dag, fordi det er fredag. Jeg skal til Aarhus i morgen. Der er nogen, der ikke ved, at jeg kommer, fordi det er en overraskelse over for nogen. Jeg skal til baby shower hos Sudi. Så jeg skal til Aarhus i morgen, og så skal jeg til baby shower søndag, og så skal jeg nå at se en masse mennesker, inden jeg tager hjem igen. Man skal altid bare nyde sin dag. I sommerhus. Det er vi ikke. Vi er i Natasjas lejlighed. De to er rigtig morgenmadsagtige, det er jeg jo ikke, men vi bliver nødt til at gå på jagt efter noget morgenmad til dem. Vi går i Lidl, de har altså sådan en god morgenmadsafdeling. Sådan en. Jeg gider ikke gøre noget ud af mig selv lige nu, er det? Hvis nogen ikke vidste, så er vi fra Jylland. Jutlandia. Kommer samkaldet til slaget. Klokken er 27 minutter over 12, og nu er vi klar for mig. Marie lyver om klokken, hvad er det? Det er 11:46. Klokken er 11:46, og nu er vi klar til at gå. Planen er, at vi skal ned i Lidl og finde noget morgenmad, og så ser vi os et eller andet sted med Maries kortspil, som hun er med hele vejen fra Aarhus. Aarhus spiller 500. Nu har vi sat os på Café Troll, hen på Vesterbro Torv. De har fået noget morgenmad. Sofie har fået en croissant med chokolade og en juice med granatæble. Hvad fik du? Jeg har fået en ostebolle. Lækkert. Den var så god. Vi skal have en kaffe med havremælk. Ja. Så nu skal vi have en stempelkande kaffe med 6 kopper kaffe i og mælk. 6 kopper, Marie? Ja, så vi får 3 væg. Så hygger vi, og så venter vi på Tina, hun skal sidde her. Den kaffe, vi havde fået, den var rigtig stærk. Meget stærk. Så nu har jeg været inde og sige, at den var for stærk, så fik jeg en masse nyt kogende vand til at hælde oven i den her. Må jeg faktisk godt gøre det? Ja, det må du. Så er Tini kommet med en lille chai latte. Ja. Det der sker nu, det er, at klokken den er blevet 13:47, og Marie hun sidder stadig her. Og nu har vi faktisk drukket vores kaffe. Den er tom. Planen er, at vi nu skal spille 500, og så bagefter, så går vi ned forbi Julia og siger hej til hende, så skal vi se, hvor hun bor, og så går vi hjem og gør os klar, og så skal vi drikke øl. Prøv at se, hvor hyggeligt det er her. Nu har vi lige fået chai latte, ligesom Tinas chai latte, fordi den var god. Nu smager Marie sin chai latte. Nej, en god chai latte, Marie. God chai. Nu skal vi spille 5 minutter. Så nu skal vi have ruttet bordet. I går snakkede vi med Signe på FaceTime. Men Signe, hun er sgu også sød, og vi er ked af, at hun ikke er i Copenhagen Fashion Week lige nu. Det ligner næsten på grund af det her plante, at vi er på charterferie. Ja. Vi sidder på Rodos. Ja. Så vil jeg gerne have den der ske i min næsen. Nej, jeg vil gerne have det på næsen. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Altså, jeg ligner godt nok noget. Når vi er gået fra Café Troll nu, det ved jeg ikke, om vi har sagt faktisk. Vi skal hen og testes nu, fordi at vi muligvis skal bruge en test i aften. Så nu går vi ved Yorks Passage, og det er lige begyndt at regne, så det er lidt nej tak-agtigt. Her er test Larsen. Klokken er nu lidt over 3, og jeg er blevet testet. Det gik hurtigere for mig end Marie og Sofie, fordi jeg har den app, som man bruger i København. Jeg ved ikke, om der er sådan en andre steder, men det er sådan en app, hvor man selv scanner kortet, og så går det bare. Altså, man flyver lige igennem. Det går så hurtigt. Så nu sidder jeg på en bænk og venter på Maria og Sofie. Og så går vi ned til Julie og Tina, som er dernede nu. Jeg skulle hilse fra poderen, Natasja. Ej. Jeg har også podet Natasja engang. Vil I lige sige, hvordan den var herovre? Den var rar, fordi den var kun i 4 sekunder ved næsebor, så man begyndte ikke at græde inden. Jeg er enig. Nu er vi kommet op til Julie. Hun er ved at gøre rent, og Tina hjælper hende. Men vi har det lidt varmt. Der er så lummer. Faktisk. Jeg er lige ved at tude over, hvor varmt der er. Så vi står her og hygger. Og jeg skal ikke vente med den her vej. Sofie, har du noget at sige? At de bor i en mega lækker lejlighed. Og det er dejligt. Og skal I lige se gården? I har set den. Nu ser I den fra mig af. Prøv lige at overveje en gård. Altså, man er jo sydpå. Prøv lige at se det her. Flot gårdsang, ikke? Vi skal have nylonstrømper. Og jeg vil gerne lige give et tip. I Matas har de 20% på badesandaler. Har de også på nylonstrømper? Nej. Så hvis I skal på ferie, så kan I også købe solcreme på tilbud. Vi får lige en kiks, mamma Rikst. Der er 3 for 2. Det er den her. Jeg kan have gerne have den her farve. Jeg skal have dem her, for jeg er en lys sand, men Maria, så bliver jeg jo bleg. Jeg føler også, jeg gider hellere have lidt brun lidt bleg. Ja, det er sådan. I virkeligheden er jeg slet ikke så bleg. Det er peanut butter, der er på størrelse med mig. Vil du lige se dem her også, faktisk?
dem der, hvad de koster? Koster 80, sådan hedder jeg ikke. 80 kroner for et nøglesommer, det kan jeg ikke glemme. Jeg dropper nøglesommerne i Matas og køber den. Natasha har købt den her Batiste tørre shampoo, fordi hun kunne ikke nå at komme i bad inden først. Jo, det er bare til at lysne. Ja, det er til at lysne. Så går vi ud igen, så vi siger tak til Matas, og så går vi. Vi har været på juleindtur nu, det var meget hurtigt, fordi Sofie skulle bare lige se, hvordan hun boede. Ja, det var et dejligt sted, de boede. Så går vi hjem og bestiller en redo, fordi det skal Sofie smage. Det er ikke sådan en jysk ting. Og så kommer Mikkel også og får en redo. Så er vi sgu gået i netten. Netto, netto. Indtil videre har vi fundet breezer, fordi at we love breezers. Yes. Og de koster en 10'er. Det er rigtig billigt. Og en, sådan en her. Til en 10 også. Og Sofie vil gerne have den her, for så kan hun dufte rigtig dejligt. Ja, ja, med alle de københavner, jeg skal ud og møs med. Kan den ligger den her? Så kan du se hele min dobbelt. Nej, nej. Kom med. Maria, hvor er du? Det er fordi Sara, hun vil åbenbart kun bruge Vanish, og det har de ikke netto, så det vil lidt et issue. Nu ringer Natasha til Sara for at spørge, hvad vi så gør. Hej. Klokken er blevet 17.20, vi er kommet hjem, og vi har været i Netto, og vi har nået alle mulige forskellige ting i dag. Vi har bestilt WeDo, har jeg sagt det. Sofie og Marie og mig skal have en bøf bernæs, og så kommer Mikkel og får en Cæsar. Og så skal vi skal ned på en bar, har vi fundet ud af, der hedder Pumpehuset. Vi aner ikke, hvad det er. Jeg skal lige fortælle jer, at det ser sgu da meget hyggeligt ud. Ej ja, og så kommer der en masse andre, og så kan vi bare sidde der og hygge og god stemning, og det er fredag, og vi skal have et liv. Så skal vi købe noget alkohol også. Her kan I se udendørsområdet, der hedder Byhaven. Jeg finder lige et billede om aftenen, for det ser så godt nok hyggeligt ud. Se lige det her. Godt, vi har fået en negativ coronatest alle tre. Nu kommer Mikkel. Vi laver skjult kamera på ham, skal vi det? Ja. Og jeg skal i bad, fordi jeg sveder, men til gengæld er jeg brun. Og Sara er lige kommet hjem fra arbejde. Hun har været hen og købe et jogging-sæt til sin kæreste, som kommer i dag. Og så skal de holde jogging-aften, har de aftalt. Det ved jeg ikke, hvad de skal. De skal hygge sig. Men nu skal vi spise. Vi er sultne. Hallo! Jeg tror, det er sådan, at jeg har været derovre i nat. Yeah! Marie, kan du lige vise maden? Det her er vores ene bøfbanæs, vores anden bøfbanæs, vores tredje bøfbanæs og Mikkels Cæsarsalat. Nu er der noget spændende. Se den. Skal vi have vores breezer nu? Ja. Vi skal lige have noget strøm, fordi ellers så går I ud i løbet af aftenen, og så kan I ikke følge med mere, og det går jo ikke. Det der vi skal nu, det er, at vi skal ned i Little. Marie har fået nye bukser af Sara. Så det er goals. Marie har fået nye bukser, det hører hun længe gammel have. Så har lige gjort hovedet rent. Ja, det har du godt med. Nu må Maria lige låne klipklapper af Sara. Og nu går vi ned ad trappen. Mikkel han er taget på ferie. Cross the street with a camera in your hand. Vi skal lige have en lille vogn, og så kommer I dernede og ligger oven på nettet. Vi skal lige hernede i den her. Hej. Jeg tror bare, jeg skal have det. Vi skal have den her kasse med beer bars. Det er til mig med Rikst. Så skal Natasha have 1, 2... Okay, 3 ice til Natasha. Hold da op, kan I se noget hernede i? Nu har vi handlet ind. Hvad har jeg købt det her? Så skal vi lige have noget opblanding til vodka, vi også har. Hiya, ja! Mikkelsen! Ja! Jeg vil gerne have Remo derudad i min mouth. Vi kunne hen og Pepsi Max til Sara, for Mikkel vil ikke have med. Værsgo, Søren, til dig. Tænk, hvis man købte sådan her og putte en dip ned i den. Hvis dem, der ikke forstår det, så er det en tissemand. Det kan du prøve at gøre det til dig selv, det kan være, det har en effekt. Der står af hest der. Ja. Nu skal Mikkel ved, han kan. Ej, Mikkel, lavkage, hvordan vil du bruge dem til? Nu går vi op og betaler, så gider vi ikke mere, vel? Skal vi have nogle chips eller sådan noget, vi gider spise? Det ved jeg faktisk ikke. Prøv at se, hvor sødt en tapasbakke. Ellers. Mener du det? Det koster 12 kroner. Ja, hey, snack dog. Vi ses derhjemme lige om lidt. Hej hej! Nu er vi kommet tilbage til Natasha, som har morgenkåb på, og Sara, som har morgenkåb på. Og vi spiser snacks. Hammer! Se, vi er herlovet. Ind i munden, og så drej på nu. Du ligner en... Nu sker der det, at Sofie hun prøver at glatte sit hår, og det er fandme lang tid siden, man har set hende med det. Og Sofie hun har faktisk permanentet hår, hvis ikke I vidste det, så det er lidt sjovt. Kanya hun sidder her. Mig og Sofie har lige aftalt, at vi skal tage et billede sammen i dag. Okay, det glæder jeg mig til. Altså bare jer to, eller? Nej, alle tre. Jeg har lige fået en bear. En bear. Mikkel han er lige taget ned i Kødbyen, hvor han skal vaccineres. Han tog. Vi er blevet vaccineret alle tre, og det gør altså ikke ondt. Man skal i hvert fald ikke være nervøs for det. Det er bare det, vi har at sige, og vi synes, man skal, jeg synes, man skal gøre det. Hvad er klokken? Klokken er 8:08, og vi får en beer og gør os klar. Jeg mangler lige lidt mascara, så er jeg klar. Og så har jeg lånt en trøje af Sara, fordi Sara hun har nice tøj tit, og det har jeg ikke. Så er vi klar bare til at gå, girls. Ja, det er.
Okay, mig, Maria og Sofie er gået ned foran min opgang. Ja. Vi venter på Mikkel ned for en opgang, fordi at han er færdig med vaccinen nu, så er han på vej herover, og så går vi sammen over til stedet. Jeg kan faktisk pumperhuset. Pumperhuset. Jeg kan aldrig huske, hvad det hedder. Vi har det nemt, for det ligger lige herover, det kan vi godt lide. Og så har jeg gang i min øl stadig her, den er rigtig dejlig og god og ikke kold. Så det vil jeg bare sige, at jeg håber også, I har haft en god fredag. Så er Mikkel kommet, og nu skal vi. Hej. Nu er Mikkel her. Han har fået Pfizer i dag. Og nu er vi på vej over til stedet, hvor vi skal være. Jeg tror, det er her omkring. Vi glæder os til at hygge. Det bliver dejligt. Der er virkelig lummert i dag. Altså rigtig lummert. Ej, hvor hyggeligt. Det er da et hyggesæde. Hallo, Anna Dog. Så er vi på vloggen. Juhu. Hej, Nat. Vi er kommet herind nu, og nu skal mig og Marie op og købe en kande. Der er meget lys og sådan noget. Ej, jeg elsker det. Der er jazz i dag. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Jeg føler, vi er på festival. Også det. Ja. Hygge. Festival. Hej, hej. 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 Jeg har fået sådan noget rødt øje. Hej, Patrick. Hej. Er du klar for at spille spil, eller hvad? Ja, så skal vi spille. Lave et trillkort for mig. Vi hygger her. Ja, hygger sygt meget. Hygger, hygger I? Ja, vi er med til at spille. Godt. Hvad får du at drikke? Jeg får en rubber, så jeg har en lille shaker her. Og så har jeg en lille drink her også. Det ligner tis. Ja, det er det. Det er der også. Drik det. Skål. Skål, blod. Skål, Lars. Du skum i god tid. Det er Natasha. Det er Heines video. Vi skåler lige igen her. Vi sidder en masse mennesker her og hygger. Vi har en hel bande her. Vi har fået en kande øl, og den kommer her. Hvor er vores kande? Therese, lad være med at tage den. Kandedamen der, hun tager vores øl. Hun tager vores øl. Men det er vores. Det er en joke, hvis du prøver lige vent. Den her kande er mig. Smutøs. Nej, du er større. Hej. Katja, Katja. Mikkel, vi er i gang med at tage et billede. Og Tina synes, det er et godt billede. Har du lige et blitz på mig? Altså, og dig. Jeg synes, du er pænt. Sådan bedt at knuse hale. Skal jeg have den lidt mere på en anden vinkel? Kan du lige lave en opdrag? Det er sådan, så smidt den lige over. Det gør du. Du skal have den. Hvad er det her egentlig? Jeg har sådan her. Og så har vi en anden danser søn. Ad på simmer. Klokken er 22.18. Jeg drikker en gin and tonic. Jeg er fucking dårlig til det her. Så Jeg skal have en bøbbers. Må jeg løbe over? Ja, det må du meget. Tak. Må jeg løbe? Nå, men Jule er lige kommet, og det er så højt. Jeg siger kun én ting, og det er, at den rejser sig til startskribunden. Laura var vildt dårlig til at bunde, så derfor så kan Samir revanche ved at gå og købe nogle drinks. God idé, god idé. Skal jeg lige bunde? Ja, bunde. Drikker du ud, Mikkel? Vi lader sådan. Sådan fælder kattemad. Hej, vi sidder og hygger. Marie, hun har travlt med alt muligt andet. Jeg forstår ikke lige, hvad der foregår, men okay. Jeg synes, det er dejligt at se jer i København. Jeg synes, det er dejligt at se dig i København. At Mikkel er fedtet, den her. Jeg skal derude og tillykke med fødselsdagen. Okay. Jeg bliver simpelthen 26 i dag. Simpelthen. Men vi skåler. Skål og tillykke med fødselsdagen. Og Berthe er her også. Hej, Berthe. To dage, hvor det er rigtig skidt, der kan ikke komme. Nu er klokken 10 minutter i 12, så vi skal snart videre herfra. Vi er en del mennesker, og vi har, altså, der er stemning, lad mig bare sige det sådan. Det gik helt amok lige før. Vi har lavet en masse lege, og der har været en masse larm, og brugerne ved siden af har været med, og det har været sjovt. Lys er meget bedre heromme. Hvad fanden? Og lyskæde, det ved jeg, at nat hun dør over de her lyskæder. Alle hygger faktisk, og det gør jeg også. Og nat kommer med en lille børbørs til mig nu. Tak for på musen. Vi skal være herfra. Okay, hvad klokken? Klokken den er cirka 12. Og mig og Tobi står her foran vores bord. Og vi skal videre nu gerne helst. Jeg ved ikke, hvor jeg tager hen ud over hjem til jer. Dem tager også ind til klokken cirka 2. Ja. Vi tager hjem til Tobi, Therese og Sille hjem til ind til cirka 2. Så ser vi på det derfra. Ja. Det vi. Tager aften, som den kommer. Ja, det gør vi, og det kan vi godt lide at gøre. Ja, bare det, lad være med at tage alt så fucking. Ja, lad være med at lægge planer for jeres liv. Tak, der er noget på røven. Der er noget på nummi, Omi. Der er noget på nummi. Hvad er det, du har på røven? Hvad er det?
det? Jeg er nede på røven åbenbart, og Sofie hjælper mig. Lige lys, tak. Altså, er det sæd? Det er jo undersøgning. Det er hvad fanden er det der? Jeg ved ikke, hvad det er, jo. Ja, det må du gerne. Jeg har sat mig i noget, der er min. Så til. Er det helt enkelt gås, eller hvad? Det er. Og Sofie. Prøv at se, Julie. Og min Sofie var fucking god. Jeg har sat min datter. Mig og Marie sidder her. Åh, mus. Vi vil bare gerne sidde her og kysse. Hvad skal vi finde på, Julie? Skal det smage ham her? Ja, det smager du gerne. Smag ham derudad. Filmer du? Ja. Tine. Galt. Tine vil ikke være med, fordi Tine vil ikke være med. Hvad er klokken? Klokken er pt. Tini. Tini. Nej, Tini filmer mig det. Tini. Klokken er pt. 20:02, og jeg er ikke andet end stiv. Jeg sætter mig lige ned, så må jeg tude over view. Nej, jeg tager jer herover på håndklædet. Jeg har ikke andet at sige, end at vi er ved underbunden. Det er pishyggeligt. Vi vil bare gerne slutte vloggen af nu, fordi at der kommer ikke til at ske mere, end at vi hygger, og vi har det godt, og at vi har et liv. Og hvis I er noget hertil, så gå ned i kommentaren og skriv drink. D-R-I-N-K, fordi vi får os en drink. Så håber jeg, at jeg kunne lide vloggen, og jeg håber, at jeg kan lide, at Sofie og Marie er tilbage. Hyg dog med det. Jeg håber, jeg har det dejligt, og jeg håber, jeg har det godt. Tini! Nu filmer hun mig. Tini, jeg vil ikke have det. Tini, vi vil gerne sige tak for i aften. Så, cut. Hej, hej! Yalla, bye!